Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har I det godt? Alhamdulillah. Velkommen til. Vi havde en lille pause sidste uge, så vi starter inshallah igen her fra den her uge og frem til sommerferien inshallah. Vi havde de sidste 2 lektioner havde vi om, kan I huske, hvilket kapitel vi snakkede om, hvilke hadith vi adresserede? Nogen der kan huske? Kan I huske det? Ingen kan huske det. Kan du huske det, Hamza? Ja, ikke sidste uge, men forrige uge. Sidste gang vi var her. MashaAllah. MashaAllah. Hamza siger, at vi snakker om hadithen med, hvis man havde 3 døtre. Kan I huske den? Og man passede godt på dem, og man behandlede dem godt, og man var retfærdig og god og kærlig. Så ville det være ens adgang og billet til Jannah. Så de sidste par lektioner har vi haft de hadith, der omtalte det at have døtre. Og den nobel position, som Allah har givet kvinderne i islam. Og vi snakkede om det narrativ, der er derude, og den realitet, der er i islam omkring islams rolle og synet på kvindens rolle og synet på kvinden i islam. Iyad? Vi snakker om sadaqa. Hvad nævner vi der? Hvis man behandlede... Hvad sagde du? Behandlede hvad? Yes. Yes. Og det var relation til, at man forsørgede, var en forsørger for sin datter, der vendte hjem efter mandens bortgang, eller en skilsmisse, eller lignende, rummede dem, værter for dem, sørgede for dem, forsørgede dem, og gjorde noget godt generelt, så var det en sadaqa. Ja? Og der er en stor belønning i det. Og vi nævnte mange flere ting i virkeligheden. Tiden. Ja, Hamza, vil du tilføje noget? Yes, det er rigtigt, mashallah. Mashallah. Du er rigtig sej, Hamza, mashallah. Kan I huske, Hamza nævner, at vi også nævnte en nobel sahabi. Kan du huske, hvad han hed? Det var en af dem, der faktisk var blevet lovet Jannah blandt de 10. Ja, Hamza. Zubair, ja, radiyallahu ta'ala an. Han havde købt nogle boliger og havde doneret dem i Allahs sag og har sagt, at de her boliger var til de kvinder, der bliver skilt, eller hvis mænd går bort og lige pludselig har problemer med boligsituation, så var de her boliger og bygninger specifikt til at hjælpe disse kvinder i disse omstændigheder. Mashallah, godt. Og vi nævnte også, at en muslim er en, der altid er til gavn for samfundet og dem omkring en. Det er ikke en person er aldrig en, der er en belastning eller en ulempe eller til skade for folk omkring en eller samfundet. En mu'min, en troende person, er altid til gavn og altid en fordel og en stor positiv element for samfundet og dem omkring vedkommende. Godt. I dag skal vi gennemgå 3 af hadith. Det er 84, 85 og 86. Og det er kapitlet, som forfatteren Bukhari, rahmatullah alayhi, han nævner her, børneopdragelse. Og hvad er børneopdragelse? Og nogle af os tænker, det er alt for sent, eller det er alt for tidligt det her. Jeg er ikke gift, jeg har ikke børn, det er ikke noget for mig nu. Ja?
Og det kan også være, at det er også et element, der gør, at måske mange ikke dukker op og tænker, det er ikke relevant for mig. Jeg er kun 17 år, jeg er kun 20, jeg er ikke gift, jeg har ikke børn endnu. Ja? Men i virkeligheden er det et emne, som er noget, som vi alle sammen skal arbejde på og opbygge, siden vi er lille i virkeligheden. Fordi den gode mor, altså moderskab eller fædreskab, er ikke noget, der bliver skabt på det øjeblik, at du bliver far eller mor. Det er nogle egenskaber, det er nogle kvaliteter, som man tilegner sig. Faktisk helt tilbage til din opvækst. Og der er det selvfølgelig ud af vores hænder og kontrol. Fordi så er det, hvilke værktøjer vores forældre giver os. Og hvordan vores forældre lærer os, som vi så kan tage med. Ja. Og hvad mener jeg, når jeg siger helt fra opvæksten af? Det betyder for eksempel en person. Personens mor eller far har aldrig nogensinde sagt, jeg elsker dig. Forældrene har aldrig nogensinde sagt, jeg holder af dig, jeg elsker dig, talt om følelser, eller hvad end det er. Den her person, der selv bliver far, eller selv bliver mor, kan han lige pludselig udtrykke sine følelser, eller hun? Eller lige pludselig have helt almindelige superkræfter omkring at være forældre? Nej, det vil være svært. Det vil være svært for personen. Så alt efter, hvad man får af egenskaber og kvaliteter, social forståelse, social kundskaber osv. i barndom, i opvæksten, i ungdom, så vil det komme til gode lige så snart man selv bliver forældre. Nu ender vi helt ved opvækst. Så er der nogen, der er midt imellem. De er forbi opvæksten, de er forbi, barndom, men er i midten, før forældreskab. Ja. Så det er noget, som man skal være opmærksom på, og noget, man skal handle på ret tidligt. Noget, man skal opbygge ret tidligt. Det er ikke noget, man lige pludselig tænker på efter. Så der er en hændelse, hvor en mand kommer på et tidspunkt til en lært, stor alim, en stor lært, og han siger til ham, min søn er lige fyldt 4 måneder. Min søn er lige fyldt 4 måneder. Har du nogen råd til, hvordan jeg kan opdrage og passe på min søn og give ham de rigtige værdier? Ved han siger til ham? Han siger, du kommer for sent. 4 måneder, det er for sent. Hvad tror jeg, han mener? Er det for sent? Eller hvad er det, den her lært understreger her, når han siger, det er for sent? Du kommer alt for sent. Tak. Okay, men hvorfor er det for sent? Barnet er kun 4 måneder. Kan han ikke? Hvad er budskabet her? Hvad er budskabet? Hvad er det, han vil frem til? Ja. Det er ikke nu, du tænker. Ja. Man forbereder sig før. Du begynder ikke at tænke de baner, og dit barn er 4 måneder. Det er noget, du har gjort før, mange år før. Du blev gift, og du stiftede familie, og du fik barn. Det er langt før. Du tænker de her baner, og du undersøger, og du spørger. Så det var budskabet i det her, det er 4 måneder. Det er for sent. Hvorfor har du ikke tænkt på det før? Ja. Ikke fordi personen bliver ødelagt fuldstændig. Barnet er kun 4 måneder. Der er ikke noget håb, du ved. Men det er bare for at understrege, det her med forældreskab er noget, vi bliver nødt til at arbejde på og implementere og styrke og prøve at udvikle os omkring langt før vi bliver i virkeligheden gift også. Og det kommer jeg tilbage til lige om lidt. Så det at have børn generelt, hvis vi tager lidt konceptet af det at have børn, og så derefter så går vi ned i hadith, inshallah. Så ens børn er en kæmpestor ansvar. Kæmpestor ansvar.
Og når ulama de siger normalt, når noget er en stor velsignelse, så er der også et hvad? Så er der et stort ansvar. Når noget er en velsignelse, så er der også et ansvar. Ja? Og noget af det mest smukke gaver, du kan få i dit liv, det er børn. Korrekt? Det er det smukkeste, Allah han kan velsigne en med. Det er børn. Og derfor det er en stor, stor velsignelse. Og dermed følger der også et stort ansvar. Allah subhanahu wa ta'ala han siger i surat Tahrim, Ja ayyuhal ladina amanu, Qu anfusakum wa ahlikum nar. Og I som tror, red jer selv og jeres familie for helvedes ilden. Herunder, I har et ansvar for dem. Ligesom I har et ansvar for jer selv, for at blive succesfuld i den her verden og i den næste, så har I også et ansvar for jeres familie og jeres afkom. Abdullah ibn Umar, vi har hørt Abdullah ibn Umars navn mange gange, ja, igennem Adab al-Mufrad. Han siger, opdrag dine børn, for sandelig vil du blive udspurgt om dem. Og så siger han, så hvad har du lært dem? Hvad har du givet dem? Opdrag dine børn, vær der for dine børn, for sandelig vil du blive udspurgt af Allah på dommedagen om dem. Så hvad har du givet dem? Ja. Og konceptet er selvfølgelig, at vi gør den indsats, vi er forpligtet til. Vi gør vores bedste, vi gør alt, hvad vi kan. Og resten er op til Allah, fordi hidayah og vejledning og succes er fra Allah, korrekt? Vi kan gøre alt det rigtige, men stadigvæk måske det her barn kommer på afvej af forskellige faktorer. Men vi gjorde alt, hvad vi kunne, og det er det, Allah han ønsker fra dig. Og vi ser også igennem mange profeters liv, det er, at deres børn ikke var muslimer, og deres børn nægtede at tage islam til sig. Blandt dem Nuh og andre. Det betyder ikke, vi kan ikke sige, at Nuh han har fejlet. Kan vi sige det? Umuligt. Han gjorde det, som han havde mulighed for, og gjorde den indsats, han kunne, og resten var op til Allah. Og ulama deler, og grund til, at vi siger, at det her med at børn er noget, med opdragelse og så videre, er noget, der starter langt før, det er fordi ulama deler børnenes rettigheder i 2 kategorier. Der er, før de er født, så før børnene er født, så har de en rettighed, og efter de er blevet født, så har de også nogle rettighed. Det vil sige, det er nogle forpligtelser, som forældre, man skal opfylde. Så er der nogen, der tænker, hvad mener du med, før de bliver født? Så har jeg nogle forpligtelser til mit barn, som ikke er i live endnu? Ja. Hvad kunne det være? Yes. Ja. Man skal være omhyggelig med at vælge den rette ord. Mashallah. Korrekt. Helt korrekt. Et af de rettigheder, som ulama siger, du som ugift bror eller søster, den forpligtelse, du har for din fremtidige børn, det er, at du vælger den rette mor eller rette far. Ja? Den rette mor eller den rette far. Nogle gange, når vi kigger efter en potentiel ægtefælle, så kigger vi på nogle forskellige parametre. Ikke? Profeten sallallahu han sagde, mænd typisk de kigger efter 4 ting. Skønhed, rigdom, social status eller din. Det er ikke det, man skal, men profeten sallallahu siger, det er typisk de her 4 ting, man vælger fra. Så siger han sallallahu efterfølgende til sidst, så gå efter den med din, så vil du være succesfuld. Og her er din også under det selvfølgelig god manér, god personlighed, ja, med gode værdier. Så den kloge person, den oprigtige, den der er troende og kloge og strategiske person, vil tænke langt ud i fremtiden og tænke, den her person, det kan godt være, at jeg kan lide 1, 2, 3 ved den her person lige nu og her, men er den her person blandt andet en god mor over for mine børn? Eller en god far over for mine børn? Den her persons værdier og personlighed, er det i tråd med det, som jeg ønsker for mine børn? Og her personen tænker 10, 5, 10, 15 år frem.
Og det er lige præcis det, som vi har en forpligtelse overfor. Når vi ægter os, så tænker vi også, hvilken mor eller hvilken far er det, jeg tilbyder mine børn. Og det er det, vi har problemer med i dag, brødre og søstre. Vi har problemer i dag med ægteskaber, der går i stykker, der bliver ødelagt, fordi vi vælger ud fra nogle helt skæve parametre. Vi vælger ud fra nogle parametre, der er midlertidige. Ud fra nogle parametre, som er overfladiske, og som ikke har nogen værdi i dag. Vi bilder os ind, at det er en værdi, men det er ikke en værdi. Og har slet ikke en spirituel værdi måske overhovedet. Og det skaber en dominoeffekt. Fordi hvis vi vælger den forkerte ægtefælle, den forkerte far, forkerte mor, vi stifter familie, vi får børn, lige pludselig så bliver tingene svært. Jeg har oplevet mange ægtefæller, de kan godt fungere i lang tid, selvom de er meget forskellige. De har ikke børn, men de kan godt fungere stadigvæk, selvom de er meget forskellige. Men lige så snart der kommer børn i billedet, så bliver det svært, fordi så bliver det værdikampen. Fordi man ønsker at give sine børn de bedste værdier og bedste vilkår, korrekt? Og hvis min partner er forskellig fra mig, det er ikke noget, jeg bare kan se bort fra. Det er ikke noget, jeg bare kan, det er fint nok. Så leder det til mange problemer og udfordringer. Og forskellighederne bliver meget tydelige. Og det er der, hvor det skaber problemer. Når det så skaber problemer, og det ender en skilsmisse, nogle gange så er skilsmisse nødvendigt. Ja? Nogle gange skilsmisse nødvendigt. Allah har gjort det tilladt. Men det er jo ikke det, man sigter efter. Når man bliver gift, så siger man, at man bliver bare skilt efter et år, så er det fint nok. Nej, det har en påvirkning på en. Og når det sker, så er det ikke kun påvirkning på en, så er der påvirkning på hele hjemmet og børnene. Og børnene er produkter af et samfund. Er det ikke rigtigt? Børn er produkter af vores samfund. Jo stærkere vores hjem er, og jo stærkere vores børn og den næste generation er, så jo stærkere er samfundet også. Og omvendt ligeledes. Jo sværere vores hjem er, jo sværere vores individer og børn og næste generation er, jo sværere er samfundet. Og jo flere problemer vil der opstå. Så nummer 1, før de bliver født, og før du begynder at tænke i stifte familie og alt muligt andet, så vælger du den rette ægtefælle med de rette værdier, og den rette person, der kan give omsorg, kærlighed, rette fokus, værdi hos sin mor, hos sin kommende far. Okay? Nummer 2 ting, det er, at man selvfølgelig før de bliver født, at man har en bekymring om ens fremtidige afkom, og man altid laver dua. Laver dua om, at Allah han skænker en retskræftende børn. Det er det, som Ibrahim a.s. tit og andre profeter gjorde. Rabbi hablini min as-salihin. Allah, giv mig fra blandt de retskræftende. Giv mig blandt fra de retskræftende. Og efter de er født, så er der nogle andre ting. Så er der dua også igen. Så før de bliver født, dua. Efter de bliver født, hele livet for en forældre, for deres børn, er dua er vigtig. Ja? At Allah han hjælper og støtter og vejleder. Nummer 2, at man giver dem nogle gode navne. Der er også en rettighed, en forpligtelse, enhver forældre har over for børnene, at man giver dem nogle gode navne. Navne, som Allah han elsker, navne, som har nogle smukke betydning, enten vigtige personligheder i islam, eller vigtig betydning, eller nobel betydning, som børnene kan relatere sig til. Ja. Nummer 3, at man er barmhjertig over for dem. Barmhjertighed over for dem. Anas ibn Malik, profeten sallallahu ledsager, den her unge ledsager, han sagde, jeg så ingen, der var mere barmhjertig end profeten sallallahu alaihi wasallam. Jeg så ingen, der var mere barmhjertig over for sin familie som profeten sallallahu alaihi wasallam. At man ikke påfører skade, hverken fysisk, psykisk, verbalt, man ikke fører nogen skade på dem og passer på dem.
og værne om deres helbred på alle måder, på alle fronter. Nummer 5, at man bruger tid og leger med dem. Man bruger tid med dem. Igen, ens børn er en amana, er en betroelse for Allah subhanahu wa ta'ala. Så man også giver deres ret i form af andre aspekter i livet. Ikke kun lære dem, men også at bruge tid med dem, kvalitetstid, at lege med dem, at være med dem, at bruge tid med dem og så videre. Det næste, nummer 6, det er, at man selvfølgelig lærer dem. Så udover at man bruger tid, kvalitetstid, for at bygge en god relation, stærk, tillidsfuld relation, så har man selvfølgelig også det aspekt, der hedder, at vi gerne vil lære dem det rigtige, fortælle dem om de rigtige værdier, fortælle dem islam, fortælle dem om Koran, fortælle dem Allah, få kærlighed til Allah subhanahu wa ta'ala. Og det interessante er her, jeg ved ikke, fik jeg nævnt sidste gang, eller for nogle uger siden, omkring Ali radiyallahu ta'ala's analogi omkring de 3 faser omkring børn. Det her med fra 0 til 7 år, og fra 7 til... ja? Okay, så han... Jeg nævner den igen, fordi han siger, at der er 3 faser i barns liv. Det er fra 0 til 7, det er hvad? Hvad skal man der? Hvad skal man fokusere på fra 0 til 7? Ja? Søster? Relation. Det er bare leg, som han siger. Det er leg. Fra 0 til 7, det er leg. Du skal ikke lære dem noget. Jo, måske hist og pist, men det er ikke dit hovedfokus. Det er ikke dit primære fokus. Primære fokus er leg og sjov og bygge en relation. Og så fra 7 til 14, hvad er fokus der? Læring. Der er fokus læring. Og læring kommer efter relationen er opbygget. Du kan ikke lære en person, hvis du ikke har en relation til dem. Du kan ikke give dem et råd, og de vil tage det til sig, hvis de ikke har en relation til dig. Ja? Så du har opbygget en relation, og nu er det tid til at lære dem. De er modtagelige nu. Og så fra 14 og så frem, så er man hvad? Så er der fokus på venskab. Så er du deres ven. Du snakker med dem. Du deler dine tanker. De deler deres tanker. Det er venskabelige forhold. De er åbne for dig, overfor dig, og så videre. Ja? Og her selvfølgelig menes der med, at læring, en ting er, at man verbalt fortæller, jeg sæt dig ned, nu skal jeg fortælle dig. Det er en ting. Men en anden form for læring, det er handlinger. Børn lærer mere af hvad? Ja, handlinger. De lærer meget mere ved at observere dig og dine handlinger, mere end at nu skal du høre, sæt dig ned, og nu skal jeg fortælle dig 3-4 ting. Ja? Og det tror jeg også, vi nævnte lidt sidste gang, eller forrige gang, det her med, at som forældre, så er man en rollemodel. Om man vil det eller ej, så er det det, man har pålagt sig, at man er et rollemodel. Og hvad end man gør, så vil barnet suge alt til sig. Bevidst, ubevidst efterligne det, du gør og det, du siger. Selv det mindste lille vane. Jeg kan se nogle gange, jeg ser på nogle børn, og jeg ser på deres forældre, den måde, de går på, er præcis det samme. Er det ikke sjovt? Den måde, de går på, er præcis det samme, som den måde, deres far eller mor går på. Eller den måde, de taler på, den måde, de udtaler ting på, er præcis på samme måde, som deres forældre gør det. Så bevidst, ubevidst, så vil vores børn tage alt det, som vi gør. Så som nogle eksperter siger, så siger de hvad? Du skal ikke fortælle dem, hvad de skal gøre, men du skal hvad? Du skal vise dem, hvad de skal gøre. Og det ser vi også i profeten sallallahu måde, og hvilken tilgang han havde nogle gange overfor sahaber. Nogle gange havde han svært ved at trænge igennem via ord. Så hans hustru sagde til ham, Salama, hun sagde, ja Rasulullah, bare gå hen og gør det. Det var i hajj, da han skulle klippe sig skaldet. Ja Rasulullah, lad være med at sige det. Bare gå hen og gør det, så vil de også gøre det. Og det var præcis det, der skete. Ja. Det 7. punkt, det er, at man giver dem det, de har brug for.
Her er det rent materialistisk. Nu har vi været lidt inde på barmhjertighed, kærlighed, tid. Nu er det også materialistisk, at du spenderer, at du giver. Vi har også tidligere talt om i forløbet, det værste en mand, generelt mand, og også kvinder, kan være over for deres familie, over for deres børn, det er hvad? At være grådig, at være nærig. Og det er fra islam og de værdier, profeten sallallahu kom med, at spendere, at der er sadaqa i. Det er almisse. Det 8. punkt, det er, at man skal beskytte dem til enhver tid. At man skal beskytte dem til enhver tid. Det vil sige, at man beskytter dem fysisk, man beskytter dem verbalt, man beskytter dem på alle mulige måder, inshallah. Iyad? I forhold til punkt 7, det jeg bruger for, hvordan kan man sætte en balance for, hvornår man skal give dem, og hvornår man ikke? Yes, rigtig godt. Så hvor går balancen i forhold til, hvornår man skal give, ikke skal give? Det er et rigtig godt spørgsmål, fordi man skal heller ikke give for meget. Og jeg tror også, det som jeg nævnte for noget tid siden, det er, at noget af det, som jeg ser som en svaghed i dag, det er, at vores børn, alt bliver serveret for dem. Korrekt? Alt bliver serveret for dem. De skal ikke arbejde, de skal ikke yde nyde. De vender sig til, at alt kommer til en. De lærer ikke ansvar, de lærer ikke at gøre noget for at få igen. Ja? Så, men her menes der, at du selvfølgelig giver det basics. At man giver det basics, det vil sige helt det basale i forhold til mad og drikke, tøj, hvad end der de har brug for. Det der måske kan være ud over det, kan man måske give dem noget ansvar omkring. Eller hvis du tager opvasken eller et eller andet, så får du en 50'er eller et eller andet. Ja? Så selvfølgelig helt klart, der skal være en balance mellem, hvornår giver man uden at stille et krav, og hvornår giver man med henblik på at stille krav for at lære dem. Nogle forældre tænker, hvis jeg gør alt for dem, så har jeg gjort dem en stor tjeneste, og det er godt for dem. Nej, det ødelægger dem. Som vi sagde, de lærer ikke noget ansvar. De får en helt forkert forståelse. De får nogle vaner, der er leder til dovenskab. Når de selv bliver voksne og bliver ægtefæller, de kan ikke lære at tage ansvar, og de kan ikke lære og så videre. Så det skal vi væk fra. Men balancen skal være der helt sikkert. Godt, så lad os gå videre til vores hadith. Det er sådan lidt i forhold til rammerne, og det er det, som vi kommer til at bruge 2 til 3 uger på de her hadith i forhold til børneopdragelse, inshallah. Bismillah. Vi er på side 81, hadith nummer 84, og det er berettet af Aisha. De troendes moder sagde, Abu Bakr, det vil sige hendes far, sagde en gang, ved Allah, der er ingen mand på jordens overflade, som jeg elsker højere end Umar ibn Khattab. Så gik han ud, så Abu Bakr han forlod, og så kom han tilbage igen og spurgte Aisha, hvordan var det, jeg sværgede på det her? Hvad var det, jeg sagde? Så sagde Aisha, at hun fortalte ham, at du sværgede ved, at der er ingen på jordens overflade, at du elsker mere end Umar. Så sagde han er mere kær for mig, selvom ens børn er tættere på ens hjerte. Forstår I den? Okay. Lad os prøve at forklare den. Så Abu Bakr han siger, han sværger ved Allah. Ja? Han sværger ved Allah og siger, der er ingen, der er mere kær og elsket for mig på den her jordklode, jordens overflade, end Umar. Så går han. Så kommer han tilbage. Og så siger han, hvad var det, jeg sagde egentlig? Fordi han bliver... Jeg kommer tilbage til det. Så siger Aisha, det var sådan og sådan, du sagde det. Så siger han, det er rigtigt. Han er meget kær til mig, selvom ens børn er mere tættere på ens hjerte. Nummer 1 spørgsmål. Hvorfor siger Abu Bakr, at Umar han er mere elsket
Hvor er profeten sallallahu her? Abu Bakr elsker Umar mere end profeten sallallahu. Kan det lade sig gøre? Umuligt. Så hvad er forklaringen? Ja. Yes. Efter profeten sallallahu alaihi wasallam han var gået bort, ja. Så den person som han så elskede allermest blandt sahaba, det var Umar. Han kom tilbage og sagde, hvad var det jeg sagde? Hvorfor? For at korrigere hvad han havde sagt. Fordi han sagde i første omgang noget som han måske lige gerne vil uddybe, så det kunne misforstås. Fordi hvem er det han siger det til? Jeg sværger ved Allah. Den jeg elsker allermest er Umar. Hvem siger han det til? Til hvem? Hans datter. Det kan misforstås. Så han kommer tilbage, tænker, det skal jeg lige forklare. Det skal jeg lige uddybe. Så hun ikke går rundt og måske har en eller anden tanke, som ikke er rigtig. Så ja, han er meget kær og meget elsket for mig, men mine børn er allertættest på mit hjerte. Mine børn er allertættest på mit hjerte. Så det vi udleder herfra, det er, nummer 1, det er, at Abu Bakr han sværger ved Allah. Så ulama siger her, det er tilladt at sværge ved vigtige ting. Ja, vigtige ting. Og det er måske vigtigt også at pointere, at den måde, som vi måske sværger ved, eller de unge gør i dag, Koran og Allah vil være eneste sætning, er ikke velset. Ja. Wallah, jeg har den der. Ja, Wallah, har du set? Ja, jeg har. Sig Wallah, jeg har. Altså, Wallah hele tiden. Det er ikke tilladt. Det er ikke tilladt at hele tiden sværge ved Allah, ved Allahs navn. Ting, der er ligegyldige. Ja. Når man sværger ved Allah, så er det vigtige ting. Så er det vigtige ting. Det Abu Bakr han nævner her, det er noget, der er naturligt for ham. Det er naturligt for ham. Det er naturligt, at det, som der er allertættest på hans hjerte, er hvad? Det er hans børn. Og Abu Bakr han har en rigtig god adab og god manér over for Umar her. Fordi han går ikke tilbage til Aisha og siger, nej, det var ikke det, jeg mente. Jeg elsker ikke Umar. Han bibeholder sig, ja, det er rigtigt. Han er meget elsket og meget nær hos mig. Men tilføjer, at det, der er aller tættest på hans hjerte, er hans børn. Ja. Og det her børn, kan gå mange veje. Det kan være et positivt element i ens liv, men det kan også være negativt. Hvordan kan det være negativt? Har vi ikke lige sagt, at det er en af største velsignelser, Allah han kan give en? Så hvordan kan det være negativt? Hvad er det, Allah subhanahu wa ta'ala han nævner om børn i Al-Quran? Allah subhanahu wa ta'ala han nævner, Innama amwalukum wa awladukum fitna. Sandelig er jeres afkom og jeres egen del en prøvelse. Fitna, prøvelse. Det er en prøvelse. Og et andet sted, Allah han nævner om afkom og penge som en fjende. Og hvis der er nogen, der læser det vers, og tænker, ens egne børn er en fjende, der har man ikke fået den rigtige forståelse så, hvis man tænker det. Fordi her Allah, hvad er det Allah han mener her? Allah han siger, det er en test. Det er en prøvelse. Forstået på den måde, at den her prøvelse, eller den her fjendskab, kan være en, der kan aflede dig fra Allahs vej. Man kan være så forelsket i sine børn, så blind på sine børn, at man afviger fra Allahs vej. Er det ikke rigtigt? Man kan være så følelsesmæssigt forbundet, så stærk, ekstrem måde til sine børn, at det får en fra hvad? At betale zakat for eksempel. Eller afholde sig for at lave salat. Eller afholde sig generelt for at udføre gode handlinger. Det ser vi. For eksempel, der er nogle sager, for eksempel
arvesager. Når nogen, der skal arve. Vi har i sharia et arvesystem, som er retfærdigt og fordelt i forskellige procenter. Så nogen, de elsker deres børn så meget, at de ikke vil følge sharias arvesystem. Gør uret og tager andres ret og giver dem kun til deres børn. Selvom sharia siger, din ægtefælle, dine forældre, dine søskende, alle de her. Selvfølgelig børnene har også en større del end de andre, men nej, fordi i hjertet er kun børnene. Man elsker dem så meget, og det kommer fra et godt sted, men det gør, at man afviger fra Allahs vej. Man afviger fra retfærdige handlinger. Ja? Så på den måde kan det være en prøvelse, og kan det være en kilde til en meget, meget stor fitna i ens liv, på grund af, at man elsker så meget de her børn. Men det kan også lede til hvad? Til en stor sorg i livet. Stor sorg eller katastrofe i livet, fordi man måske ser ens børns tilstand. Man ønskede, de skulle være praktiserende, man ønskede, de skulle være succesfulde. Og så ser man dem langt væk fra Allah, man ser dem ikke have styr på deres liv, man ser dem osv., så vil det påvirke en. Og omvendt opnår de succes, opnår de Allahs, de kommer på rette vej osv., så er der også en glæde i livet. Så det er en prøvelse, som kan gå alle veje. Alt efter, hvordan barnets liv forløber sig. Så det er helt naturligt selvfølgelig, at vi elsker vores børn, og vi ønsker vores børn det bedste. Og vi bekymrer os, og vi vil gøre alt for dem. Men vi skal huske at være balanceret, og huske på de principper, Allah har lagt for os, sådan så at vi ikke afviger fra det, der er formålet med livet. Vi ikke afviger fra det, der er formålet med livet. Så man bør ikke afholde sig fra obligatoriske handlinger, salat, faste, hajj, zakat osv., på grund af ens børn. Ja? Og i sidste ende, ens børn er Allahs ejendom. Yes, det er vores børn, det er vores kød og blod, men i sidste ende så er det Allahs ejendom. Allah han giver liv, og han tager liv. Korrekt? Allah han giver liv. Han giver den velsignelse, han kan også tage den velsignelse fra dig. Korrekt? Og vi er rollemodeller for dem, og det er det, der er hovedfokus i forældrerollen, inshallah. Godt. Så her, Abu Bakr radiyallahu ta'ala an, han nævner, at det, som der er aller tættest på hans hjerte, ud fra hans naturlige følelser, menneskelige instinkt, det er hvem? Det er hans børn. Okay? Nogle spørgsmål? Afklarende spørgsmål? Yes. Skal jeg takke i oversættelsen, men jeg forstår beretningen som om, at han sværger ved Allah, at han elsker Umar, men så kommer og siger, jamen, du er også tæt på mig, Yes. men jeg elsker ham højt. Yes. Da du læste det første gang, Ja. så jeg forstod det så, jeg ved ikke helt, er det oversættelsen, eller er det bare mig? Yes, så Hvis du læser det igen. yes. Så her han sværger Allah, så siger han, hvad var det, jeg sagde? Så siger han efter, han er mere kær for mig. Han siger stadigvæk, han er mere kær for mig. Så han siger to ting. Så han siger, han går ikke væk, og det er derfor, jeg sagde, at han er en god adab over for Umar. Fordi han trækker det ikke tilbage. Så siger, nej, det er ikke, jeg elsker ikke Umar faktisk så meget. Eller mest. Så han siger stadigvæk, han er mere kær for mig. Men det, der er tættest på mit hjerte, det er mine børn. Det er rigtigt. Og det var måske hans måde at redde det på over for Aisha, hans egen datter. Ja? Så han elsker Umar rigtig højt, han er mere kær. Men det betyder ikke, at det, der er tættest på hans hjerte, er hans børn. Følelsesmæssigt. Giver det mening? Følelsesmæssigt. Og det er derfor, det ulama siger, det han tilføjer til sidst, med det, der er tættest på mit hjerte, det er ud fra hans følelser. Menneskelige, naturlige instinkt som værende far. Yes. Godt. Vi går videre til, vi har ikke så meget tid igen, vi går videre til hadith nummer 85.
Det er berettet af Ibn Abi Nuaym. Han sagde, jeg var med Ibn Umar, da en mand spurgte ham om myggeblod. Det var til hajj. Og han spurgte ham om myggeblod. Er det najis? Er det urent? Eller hvordan er det? Han spurgte, hvor stammer du fra? Så sagde han, fra Iraks folk, altså det område der. Så sagde han, se den her mand. Han kommer og spørger om myggeblod, ja, når de har myrdet Muhammad s.a.v.s. barnebarn. Hvordan kan du spørge om det? Det er ikke fordi den person har myrdet Muhammad s.a.v.s. barnebarn, Hassan, men han siger, hvordan kan du stille sådan et spørgsmål? Og det er derfor, at nogle ulama, de siger, pas på med ikke at spørge sådan hele detaljer, små, meget, meget små detaljerede spørgsmål. Se det store billede. Se det store billede. Så siger han, og i essensen af det her, han siger, jeg hørte profeten s.a.v. sige, de er min søde basilikum i denne verden. Det er oversat til søde basilikum. På arabisk, rayhan. Rayhan, det er en form for duft. En naturlig duft. Ja? Som man godt kan sige, det er søde basilikum. Duft. Ja? Så der ligger rigtig meget guld i det her, og det skal vi forklare, fordi hvad er det profeten s.a.v. essensen af den her hadith? Han siger, at de to, hvem er de to? Hassan og Hussein, hans børnebørn. Ali radiyallahu ta'ala, hans børn. Fatimas sønner. Ja? De to er min rayhan i den her verden. Og jeg slog det lidt op, og så sagde jeg, hvad er det egentlig sød basilikum? Det er en plante, ja? Det er en duft. Hvad er det egentlig, den symboliserer? Hvad er det egentlig, den indeholder? Jeg kom frem til noget her. Den siger, at det er en velduftende plante. Oftest bliver det kaldt sød basilikum. Og så nævner de symbol på skønhed, ro, glæde og friskhed. Noget, man nyder i denne verden. Ja. Og når profeten s.a.v. han siger, at det er min rayhan, de her søde og gode dufte i den her verden for mig, så er det et billede på, det er et metafor på hvad? På den kærlighed, han har til dem. Fordi de er dyrebare for ham. Og det er noget, som han elsker. Og det er noget, som han trøster sig ved. Og det er noget, som der bringer glæde i hans liv. Og det er noget, som der dufter godt. Så denne analogi viser, hvor dyrbar profeten s.a.v. betragtede hans børnebørn, Hassan og Hussein, ligesom den her plante, duftplante, opfrisker om hans omgivelser med sin duft, opfriskende duft og god og glædelig og rolig duft. Ja? Så profeten s.a.v. han siger, Hassan og Hussein for mig, det er glæde i mit liv. Det er trøst i mit liv. Det er noget, der giver mig glæde og ro og lykke i mit liv. Og det vidner om den kærlighed, profeten s.a.v. han viste over for sine børn, men så sandelig også over for hans børnebørn. Og som også var en naturlig følelse, han havde omkring sine egne børn, men generelt alle børn i samfundet. Vi kan komme ind på mange forskellige ahadith, hvordan profeten s.a.v. han behandlede børnene, og hvordan han var overfor dem, og hvordan og hvorledes han talte med dem, og så dem, og gjorde ved dem, osv. På en kærlig og sød måde. Godt. Så for os, hvis vi skal perspektivere, så vores børn bør være kilde til vores glæde i vores liv. Bør være noget, vi ser et ansvar i, men også noget glæde i. Noget, som vi trøster os med. Noget, som vi er en vigtig element i vores liv. Og jeg nævnte forrige gang, især fædre, husk, I har en stor og vigtig rolle over for jeres døtre, men også jeres sønner. At vi ikke negligerer den tid, vi har med dem.
Der er nogle fædre og nogle forældre, når deres børn når teenagealderen, men de vil ikke bruge tid med mig, og de bliver ked af det, og de er lidt sørgelige, fordi børnene er begyndt at blive mere selvstændige, og de har fået deres venner, veninder og omgangskreds, og fortryder, at de ikke brugte mere tid, dengang de ville bruge tid med ens forældre. Men man var selv måske for meget optaget af andre ting, eller prioriteret andre ting. Så brug tid med dem i den periode, hvor de faktisk gerne vil bruge tid med dig, og er tilgængelige for dig, og form dem på den måde, som du ønsker, før de en dag bliver voksne og begynder at få andre interesser end forældrene. Og det er hvilket er en naturlig del af deres liv. Så lige nu så er det børnene, der tigger om vores tid. På et tidspunkt så er det os, der tigger om deres tid. Så udnyt den tid, hvor du kan bruge tid med dem, og være med dem, og forme dem, og have en indflydelse på dem, inshallah. Så når vi til den sidste hadith, som er hadith 86. Det berettede Al-Bara, han sagde, jeg så profeten sallallahu, da Al-Hassan var på hans skulder, og han sagde, ja Allah, jeg elsker ham, så elsk ham. Så kan I forestille dig det? Profeten sallallahu har Hassan på hans skuldre. Ja, han har ham på hans skuldre. Lille barn, profeten sallallahu. Han har ham på en skulder, og han laver dua. Han siger, Allah, jeg elsker ham. Jeg elsker Hassan, så elsk ham. Og i en anden beretning, så tilføjer han, så elsk dem, elsk dem, der elsker ham. Så ja Allah, jeg elsker Hassan, så elsk Hassan. Og elsk dem, der elsker Hassan. Og bevidner, at vi elsker Hassan. Og vi elsker Hussein, og vi elsker Ali radhiyallahu anhu, og vi elsker alle hans profeten sallallahu hustruer. Ja? Så det vidner om den måde, profeten sallallahu var på med hans børnebørn. Der er en beretning om, at profeten sallallahu på et tidspunkt står ved mimbar, det er salatul jum'ah, khutbatul jum'ah. Han taler til folket. Og det berettes, Hassan og Hussein indtræder masjid. Og de har, kender I de der børn, der lige har lært at gå? De lige lært at gå. Så de falder lidt, og så rejser de sig op, og så falder de lidt. Og profeten sallallahu, imens han laver khutbah, han ser det. Hvad tror I, han gør? Shh, det er masjid, lad være med larm. Ja. Han går ned, forestil jer, han går ned for khutbah. Han er i gang med at tale. Han går ned. Han går hen og tager Hassan og Hussein op til sig. Og så går han tilbage til mimbar. Og så fortsætter han talen. Og så siger han, Sandelig Allah har ret. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Sandelig Allah har ret. Sandelig er jeres afkom og jeres penge en fitna for jer. Det fik ham ned af mimbar til en jum'ah. Han så dem, de gik, og de så ret nutte ud, eller hvad det var. Og han kunne ikke bare ignorere dem. Så han gik fra khutbah, han var i gang med at tale til folket, gik ned og tog dem op, og gik tilbage til mimbar. Sandelig har Allah ret, at det er en prøvelse for en. Og derfor er balancen vigtig her. På et andet tidspunkt, brødre og søstre, det jeg afslutter med. Profeten sallallahu alaihi wasallam, han er i sujud i salah. Han er i sujud, og sahaba de beder bag ham i salah. Og det berettes efterfølgende, da vi var i sujud, profeten sallallahu alaihi wasallam forlængede den her sujud unødvendigt, mere end han plejede at gøre. Så vi tænkte, hvad sker der? Der kan kun være to ting, der er sket. Enten er profeten sallallahu alaihi wasallam gået bort i sujud, eller Allah er i gang med at nedsende ayat, wahi, åbenbaring, imens han er i sujud. Så han venter til, at verset bliver færdigt. Det kunne kun være de to, tænkte vi i salah. Og det gik lang tid. Så profeten sallallahu kommer op for sujud. Laver taslim, salam alaikum. Så ja, Rasulullah, hvad skete der? Ved du, hvad han siger? Han siger, Hassan og Hussein kom op på min ryg, imens jeg var i sujud. Kender I det, når I laver salah? Jeres børn, de hopper på jer. Jeg har set et billede på sociale medier, når man går ned, som forældre går ned i sujud, så
når barnet ser ens forældre gå ned i sujud, de ser det som en legeplads. De forestiller sig en legeplads, en rutsjebane, et eller andet. Så de hopper på ens ryg. Og det er lige præcis det, der skete. Under sujud, Hassan og Hussein hopper op på profeten sallams ryg, og de leger. Og så siger profeten sallam, jeg gik ikke op for ikke at afbryde deres leg. For at ikke forstyrre dem i deres leg, indtil de blev færdige. Allahu Akbar. Hvad er det for en rahma, Allah subhanahu wa ta'ala, eller profeten sallam udviser overfor Hassan og Hussein? Og det her, Hassan og Hussein, det er de beretninger, vi har, fordi de var tætte. Men der er også andre, med andre børn i samfundet og andres osv. Det er princippet, eller konceptet omkring den måde, profeten sallam var på. Og det betyder, at det er noget, som vi skal tage til os. Og det er noget, som vi skal have af mindset. Det er ikke bare en historie, som vi har talt om mange gange. Mashallah, jamen det er profeten. Jeg er ikke profeten. Ja, det er rigtigt, du er ikke profeten. Men du kan gøre dit bedste for at efterligne og prøve at implementere noget så meget som muligt af det, som profeten sallam gjorde. At udvise barmhjertighed, være open-minded, være hjælpsom, se det store billede, få børn til at være velkommen i masjid, være barmhjertig og få være tilgivende osv. Ja? Så det er noget, som vi skal perspektivere over for vores børn, over for vores unge omkring os, inshallah. Det var nok for i dag, inshallah. Hvis der er nogen, der har spørgsmål eller kommentar, så tager vi dem nu. Og ellers så fortsætter vi, inshallah, i næste uge. Allah belønner jer. Jazakum khairan, barakallahu fikum. Subhanallah, hamdik, nashina, astaghfiruka.